12 i hver hånd, 3C. Gik friterer, 3C. Vi studerer videre, 3C. Vi bliver ingeniører, 3C. 3C. I skal give jer fik 12 ligesom C. Hvis I har brug for en bro, den bygger vi. Den er TS02, 3B. 3C. Antihistamin, den ånder vi. I skal give jer fik 12 ligesom C. I ved, I er langt væk fra 3C. Og så går vi hen på kirkegården nu her, og så filmer vi det, og det tror jeg bliver rigtig godt. Ida, stop. Det er sgu da det tørreste koncept, jeg nogensinde har hørt det der. Ja, altså har du overhovedet set Søndernes videoer de sidste år? De er så dårlige. Ja. Ej, det er bare så typisk jer. Vi skal holde fast i traditionerne. Ja, skal vi ikke bare køre lidt mod det? Ej, prøv lige at stoppe. Den idé er så klæbt. Din mor fucking klæbt. Ej, nu bestemmer jeg, og vi går med dig lidt. Seriøst? Du tror altid, du kan bestemme det hele. Det er fordi, jeg er den eneste her, der ikke er en kæmpe idiot. Nu gør jeg, hvad vi alle sammen har lyst til. Jørgen, du er fucking rødhåret! Åh nej, hvad har vi gjort? Den skal bare være med i afslutningsvideoen. Jeg tror, jeg har en idé. Vi må være ærlige. Det startede lidt skidt. Jeg synes, vi var mærkelige, baby. We didn't say shit. Ej, stop. Det bliver simpelthen for føleren. Vi mistede så mange. Fik besøg af psykolog. En masse blev bange, men så fik vi en ny, hvor os havde ingen tro. De troede ikke på os. De kalder os dræber, men det gælder ikke alle. Ja, han sover nu. Vi er 3C, overlever første G. Troede ikke, det kunne ske, men kampe kan I se. Vi er 3C, første G, der sejrer vi. Troede vi er skift til B, men Karle fik jeg ved. Moduler som sejler, Joachim som kaptajn. For lange beviser. Der er for meget mere. Kan du ikke bare det grine, Lise? Prøv lige at sætte kameraet. Jeg synes altså, det er lidt fucked up det her. Altså, vi render rundt med lige. Fuck dig, det her lille. Vi bliver altså nødt til at skille os af med livet. Ja, og ledelsen kommer heller ikke til at acceptere det her. Det er da værre end seksuelt. Vi bliver nødt til at give slip på fortiden. Jeg tror også, jeg har en idé. Okay, tag bilen. Lækker.